question. Halli, halløjse alle sammen, og velkommen til denne video, hvor jeg i dag skal lave en The Secret Diary of a YouTube Attack. Som vist handler om, at alle os YouTubers skal hælde alle vores hemmeligheder ud til jer, men jeg ved sgu ikke, hvad jeg laver halvdelen af gangen. Jeg blev i hvert fald nomineret af Nordic Lifestyle Secrets, så lad os komme i gang. Første spørgsmål er, hvor længe har du været på YouTube? Her den 10. december, der er mig og min far 4-årsdag her på YouTube. Så der er gået 4 år med latterlig danse. Hvad er det, jeg laver? Bare, du kan ikke høre mig vel? Og Harlem Shake. Can do the Harlem Shake. Hvorfor jeg valgte at føle sådan en psykopat som mig, det ved jeg sgu ikke lige. Hvornår tror du, du vil stoppe? Så længe jeg har luft i lungerne, stopper jeg aldrig på YouTube. Om jeg så ligger halvbedød i en hospitalseng som 100-årig, så kommer der fandme en video. Ja, i dag er det så lige præcis 40 år siden, jeg havde stivret på for sidste gang. Så ja, det er en ret nederen dag i dag. Sanne! Hvor er min æbleflask? Det bedste ved YouTube. Hvor jeg dog elsker at sidde igennem en reklame, inden man skal se en video. Og at Google Plus er en del af YouTube, og det bliver fandme ikke bedre. Alle de der beskeder, man får fra trolls. Hold kæft, jeg lever liv på YouTube. No! Det, der rent faktisk er bedst ved YouTube, det er, at jeg kan underholde jer. Fordi jeg elsker jer. Det værste ved YouTube, og hvad du gør for, at det bliver okay igen. Jeg hader irrelevante kommentarer på videoer. Din mor, jeg fik stiv diller med den her video. Gift dig med mig. Må jeg se din kat? Hvor mange thumbnail-billeder tager du normalt? Ja, nogen af os har jo stadigvæk den funktion at lave thumbnails, hva' Morten? Okay, jeg skal nok holde kæft. Men altså, jeg tager bare screenshot på videoen, som kendetegner videoen bedst, og så skriver jeg bare titlen for det, så... Simple as that. YouTube crush! Altså, jeg har ikke nogen YouTube crush som sådan, og jeg tror også, det er en god idé, at jeg ikke har nogen, fordi... Når man har en kæreste, som jeg har, du ved, så tror jeg nok, at hende der lige, der jeg er kæreste med, og hun må nok lige komme ind sådan her. Hvem er den pige? Hvem er på din collab ønskeliste? Jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave en video med min bro IQ igen, fordi jeg kan jo rigtig godt finde ud af at synge. Hvad har du på underkroppen? Altså, nu er jeg jo en dreng, så jeg har en dealermand, okay? Men jo, altså, det, jeg har sådan nogle rigtig flotte cowboybukser her, du ved, i blå farve, hvis du var farveblind, ikke? Og det sidder sådan rigtig godt på røven dernede, du ved. Hold kæft, hvor ser jeg gav ud lige nu. Hvor lang tid går der, før du trykker optag? Jamen, der går jo lige noget tid, du ved, fordi jeg skal jo lige varme op, du ved. Hvad ville det være perfekt, hvis min far åbnede døren lige nu? Hvad synes du om YouTube-fællesskabet? Jeg elsker virkelig dem på YouTube, der sådan lægger mærke til de steder, hvor man faktisk ser fabulous ud. Hold kæft, hvor ser du lækker ud ved 0039? Jeg er sgu altid lækker, du ved. Prøv lige at se her. Wow, det er jo godt nok bedst, det der. Hvad er din hemmelighed til en succesfuld kanal? Hemmeligheden til at få succes på YouTube, det er jo som følge, at du nummer 1, du skal have et kamera. Du skal som nummer 2 lave en YouTube-kanal, hvor videoerne kan uploades til. Og nummer 3, det er, at du skal bruge patter på dine thumbnails, som nok er det, jeg selv mangler. Det kan være, det der succesen, den kan hentes for mig. Hvem takker du? Jeg vil gerne nominere min kæreste Lise, og så vil jeg gerne nominere Colage Brothers, og så vil jeg gerne nominere... Jeg ved det sgu ikke. Lad os nominere Mads Orlof. Gør I ikke det her, så... Ja... Jamen, så gør I det jo ikke. Det var i hvert fald alt, jeg havde for jer i aften, drenge og piger. Jeg håber selvfølgelig, I nød videoen, og hvis I gjorde det, så husk nu at like, dele, kommentere videoen, og selvfølgelig tjek links ned i beskrivelsen. Tydelig, hej! Et sted, du vil besøge. Jeg vil mega gerne på toilet lige nu. Sidste sted, du var? Jeg var lige på toilet og skide.